Det er rigeligt skinner, men vi kunne godt køre på vandet, det er samme skole. Altså, ved KS var der rigtig vildt her, som siger, at vi ikke gerne skinner på gangvej. Men det er jo gammel i jernbanerække. Og den der bro dernede, det er en fed bro. Ja, den stamper fra jernbanen. Nu kører vi tilbage til til indgangen, om så kan sige, eller til museet. Vi kører tilbage hertil. Vi vender jo her, så skal I skifte til metersporet for at komme ned til museet. Kan I tilbage? Hør lige om det.
Thank you.